Kajs sommerferie nærmer sig sin afslutning. Der er kun få dage igen, så må han atter forlade Pers og Ellas mærkelige og spændende land i havet. Han har oplevet meget. Fjeldture, sejlture, fuglefangst. Men det føles alligevel, som der endnu er noget, han ikke har fået med. Noget, han endnu har til gode. Et eller andet, der ligger og venter et sted bag fjerne synsrande. Der, hvor solen endnu skinner, længe efter den er gået ned bag bygdens fjelle. Her langt mod nord ligger det store hav badet i gylden skimmer, og strømmen suser og syder om ensomme skær, hvor kun edderfugle og sæler bor. Her ligger også den forladte bygd, Nordvig, drømmebyen med de tomme huse, som ingen mere bor i. Hallo. Fint vejr. Du, i morgen er det søndag, så sker det. Hør du, hej? I dag skal vi ordne det sidste ting. Nu skal det være. Ikke sandt? Jo. Glæder du dig ikke på? Jo, selvfølgelig. Du er dum, hej. Du skal bare sige nej. Nej? Til hvad? Til alt. Kom, hej. Sig mig lige godt, er der lagt at komme til Malvøk? Nej, det har de ikke. Det er ikke alt kommet ud af Malvøk nu. Hvor spørger du? Det er alt aldrig en tjejer. Hvad er det, Malvøk, Færa? Det er vidtlast. Så var bedre med, var vi? Nej, vi er alt aldrig tjejer. Jeg spurgte bare.
Nu var så rådne. Du stod lægger dig vel i for i mig det. Og ja, det går sgu fint. Nå, men vi skal videre. Så du var der nogen glåde. Du kom bandende på, at hun aner noget. Du har gået og kigget, hvor det gik hen. Og spionerede sådan, du ved. Spionere? Hvad mener du? Tal med hende, sig et eller andet. Kør rundt med hende. Ellers går hun måske hen fra og slader. Og hvad vil du så lave? Bjerglinen. Det må jeg have fat på nu. Gusse förringar var och tar Rås nu brökt att kirra Tajmla görsta la Högt munt och tar högt i bera Tog ifrån bönder var och tar ta Trofast ur allt och i värme av ur Vill de ej bråta sitt år. Og i værskapet... Du synker for kæreste. Nej, det gør jeg ikke, eller nu er. Og i værskapet fra vore og glæver. Vi er jo som vi er. Nu, eller? Åh, i trymmes. Jeg er så kald. Kom, lad dig komme færd. Kan ni göra det? Kan vi hitta? Kvart? Det är värt och gott. Väg om länderna här. Hygga han! Kvart var det långt? Nej. Du, Ella, I synger faktisk. Det lød smager godt, da I sang. Hvor skal du sige? Jeg sagde, jeg vil synge jer pænt. Du har... Ved du hvad? Rebecca drømte om dig i nat. Åh nej. Hun drømte, at du viskede hende noget i øret. Nej, Rebecca. I har ikke sagt. Det skal jeg ikke sige. Vær nu så happelig. Kom og hjælp mig her. Hun er så Charlie. Vi kalder det Charlie. Kom og kys en her. Jo, bare sådan lidt på håret. Jamen, rør dog lidt ved hende. Kom. Kan I have røg? Mere? Nej, sådan. Hej. Ja. Hvad er det, Per vil have dig med på? I har noget for? Jo, det er nok noget galt. Hej, sig det bare. Jeg siger det ikke videre.
du Per? Klokken den er næsten 4. Hvis vi skal helt derop, burde vi da næsten være startet noget før. Åh nej, vi har god tid. Vi er tilbage om 3-4 timer, så er klokken gået 7. Ingen vil savne os. Nej, jeg synes nu også alligevel, at vi skulle have sagt det, at vi ville gå derop. Ej, så ville det bare blande sig i det. Så ville alle måske med eller far. De ville ødelægge det hele. Jeg kommer ingen af vores dyr ind. Man kan gøre lige, hvad man vil. Ligesom når man er voksen. Du, når jeg bliver voksen, så rejser jeg til Amerika og besøger min farbror. Han bor i Canada. Han går i bjergene og fanger løver. Dernede er Norvig. Jamen, hvor så husene? Per, ser man ikke husene heroppe fra? Det er ikke noget i hus. De er væk for længst. Jamen, du sagde da, at de lå. Per. Tror du ikke heller, vi må se at komme hjem, så vi kan være hjemme i nogen en ordentlig tid? Hvor sjov. Det var da ingen skide morsom. Jeg troede, du var faldet ned. Se, derovre. Der er dykkerne. Der hvor ravnereden er. Hør du, hej. Dykkerne. Ravnereden. Der kommer bøstel heroppe fra. Kom.
vinduesider og kun passe på, at linen ikke går løs. Forstået? Og hvad så med dig? Jeg kravler ned i fjellet, der hvor reden er. Jamen, hvad nu, hvis du falder ned? Det kan jeg ikke. Ej, jeg kan sgu ikke lide det. Jeg kan ikke, Per. Fandt du ingen rede, Per? Var der ingen ravne? Du, Per. Jeg tror, det bliver tåge. Er du bange for tåge? Nej, men kan man ikke let for at vild? Jo, hvis du var alene, men ikke når jeg er med. Nu skal vi have noget at spise. Er du ikke sulten? Kan du ta Per og Harry? Nei. Der hørner? Ja, der har vi borster i alle morgen. Ta må ikke være lekt alene. Du fann raf låte gosser. Da må vi røyden. Du, anker vi du skjæve i kåvannen i morgen. Mestre der vi Per. Ja, så det fann i heen helst. Å, herre min, det vel ikke så gæle at det færre vittlast, ha? Nei, det noe lukt til at det heldig tjukt i erva. Jeg sa Per komme snøytjant om han har kjallslått i dag. Kansk han til tippen. Det ser ut som han har gjort om til trådjene. Hva sier du, gav av vattnet? Det lyder som vand. Det lyder som en brænding. Ikke, Per? Ikke sandt, Per? Men så er vi da gået forkert. Er vi ikke? Jo. Men nu ved jeg, hvor vi er. Hvor er vi? En stor jack. Altså en klippespalt. Jeg ved der før, og jeg husker stedet godt. Se, nu går vi til jer til morgenen, og så er det ikke så lang vej hjem. Kom her. Åh, Jesus. Ja,
at det her er åttende, skal se det. Han har en gamle kipser inn. Og ber noe lengte, gosser. Pappa? Ja, Batne? Tei tosa vi åttende jar tar vi kom fram vi. Hva skal åttende vi dags til å si? Jeg åtte jeg være og spurt han. Jeg halte jeg der tosa om... om å fære til bjerga et loksa våre. Hva sier du, gå, Batne? Du er her. Klokken er over to. Ved du, hvor vi er henne? Jeg synes, vi går i en helt forkert retning. Hvad, Per? Det synes man altid i tog. Jamen, ved du overhovedet, hvor vi er? Ja. Det tror jeg. Næsten. Prøv at se derovre. Prøv at se. Den her sten, vi spiste ved. Der ligger din tørfisk jo. Så må vi altså være gået i ring. Prøv nu at høre. Hvis nu vi går den vej der, lige frem hele tiden, og så passer bedre på, skal det nok gå. Kom, Per. Har du ondt i knæet? Klokken er næsten fire. Vi har været væk i mere end 12 timer. Tror du egentlig ikke, dine forældre er frygtelig bange for os? Og Ella? Hun er i hvert fald bare godt af det. De er sikkert gået ud for at lede efter os. Tror du ikke? Tror du ikke, Per? Selvfølgelig. Kom, hvorhen? Jeg har forbandet koldt. Fryser du ikke? Nej. Hvad har du så tænkt dig? Bare blive siddende her og glo. Jeg er forbandet ondt i knæet. Har du så ondt, at du ikke kan gå? Per. Per for helvede, du kan da ikke bare blive liggende der. Vi må da gøre noget. Så gør der noget. Råb. Man råber altid, når man går vild. Så råber man ned og råb. Per? Det er som om, det lyser lidt i tågen. Prøv at se. Prøv en gang at se, Per. Gør det meget ondt? Det stikker. Jeg kan overhovedet ikke se nogen forandring i tågen. Nej. Du er som nok ret. Hør! Der er nogen, der råber. Går du bare. Jeg vil ellers sove lidt. Jamen prøv at høre, de kalder på os. Ja. Ja, de råber. Her! Her! Råb du også, ej. Hello!
Jag tycker att nejars buttlingar det är. Ja, ja, Staklander. Så då kommer vi till husarattor, då. Kom. Nu, Per. Vad fan är det? Det är inte beina. Simmar bäderna, Kapir. Han är mält av knäget. Ja, til hov. Så skal du ikke genga, løytlemann. Kom, la meg takke deg på bæk. Jeg hadde vært i tærebetta. Åh, det var godt.